Gerald, Klaas! Jeg hedder Pelle Vingård, og i dag skal vi lege dagens lærer. Reglerne er simple. Der kommer et panel ind. Hvis ingen fra panelet sætter sig ned, betyder det, at de ikke vil med på lektiecafé date med dagens lærer. Allerførst skal vi byde velkommen til dagens herlige panel. Og de kommer her. Så har vi også nogle specielle gæster med i panelet i dag. Den allerførste, vi skal byde velkommen til, er vores allesammens Carsten. Den næste, vi skal byde velkommen til, er Kim. Har vi selvfølgelig også Grete. Og sidst, men ikke mindst, Inga. Wieder ist ein Jahr vorbei. Schon so lange sind wir zwei. Yes. Så tror jeg, vi har panelet på plads. Så mangler vi jo selvfølgelig bare en dagens lærer. Og dagens lærer kommer her. Hej, jeg hedder Ole. Så okay, der var ikke så mange, der sagde sådan noget. Men det var bare på dit udseende. Nu skal vi jo se lidt, hvem du i virkeligheden er. Og det kan vi se lige her. Hej, jeg hedder Ole, og jeg kan godt lide kaffe. Fritid, der spiller jeg fodbold. Hvad fuck? Min brun creme! Brun creme! Jeg ringer hjem til dine forældre. Du bliver sendt hjem med det samme, det kan jeg godt sige dig. Det der, det finder jeg mig ikke i. Ja, gå med dig, nu gider jeg ikke mere. Fuck, det er min tur. Hør, det er lige meget prøve det der. Nej, Ole, nej. Gå lige væk. Okay. Det er så svært at være så god. Jeg er også akutalærer her på stedet, og jeg vil vise jer, hvordan mine akutaltimer forløber her i 8. C. Så der er gået til imod, sidder ikke i en rundkreds, det skal der bare være. Say what? Det er selvfølgelig rigtig irriterende, at de ikke sidder i en rundkreds, når jeg laver AKT-møder. Men sådan er det. Men vi må jo tage den derfra. Og jeg kan se, der var få, der satte sig ned. Jeg søger, hvad I har at sige om dig. Rene, hvad siger du til Ole? Jeg blev lidt bekymret, fordi jeg synes, han var lidt for aggressiv til min lille Erik derhjemme. Altså, jeg har ikke selv at høre, hvad Erik har lavet. Carsten, det er fejl. Du er stadig tændt. Hvad siger du til Ole? Kan du lige holde? Hvad? No? Jeg er sådan ude i skoven. Kan du lige have holde, Ole? Glemt den. Hvad så? Så sætter jeg mig bare her, tror jeg. Nå. Sådan kan det jo gå. Ole, du har taget spørgsmål med til de to sidste tændte lærer i panelen. Og hvad er det? Hvorfor skal jeg vælge jer? Inga, hvorfor skal Ole og dig på lektiecafé i dag? Kim. Ja, men Ole, nu er jeg også matematiklærer, ikke? Jeg vil bare gerne lige sige, at du er min gode pinde af. Nå, Ole, hvad vælger du?
Altså, hvis den havde været relativt, kunne vi snakke om det, men samtidig, det Kim sagde, var fandme klar, så jeg tror, jeg tager ind i det. Vores næste dagens lærer kommer her. Det gik jo heller ikke helt værst. Men lad os se, hvem du i virkeligheden er på en lille video, der kommer her. Hej, jeg hedder Ditte. Jeg er jo rigtig glad for kage, så her på Frederiksberg på Privatskole, der har jeg simpelthen indført kagedag. Så er kage med i dag. Fuck, det havde jeg glemt. Hvad hælder så, mand? Det er fandme ikke i orden. Pia, nu har de igen ikke taget kage med. Det står i min kontrakt for helvede. Det er super ærgerligt, at de ikke har taget kage med. Specielt når jeg har sagt det til dem. A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita's all I need, a little bit of Tina's what I see, a little bit of... Wieder ist ein Jahr vorbei, schon so lange sind wir zwei. Yeah, you can tell everybody, go ahead and tell everybody, I'm the man, I'm the man, I'm the man. I'm bringing sexy back.